Hvad er en midlertidig aktivitet? Jamen en midlertidig aktivitet, det er faktisk det, vi står i lige nu. Det her, det er måske det første eksempel på en midlertidig aktivitet på DSB-arealet i vores projektsregi. Der har selvfølgelig været mange andre aktiviteter herude, men i det her projekt, der har vi prøvet at tage vores visioner, vores idéer og vores målsætninger i hånden og gå ned på DSB-arealet og prøve at gå i gang med det. Ja, hallo. Jeg skal lige bede alle mine fans om at gå ned fra scenen. Velkommen til åbningsarrangementet for de midlertidige aktiviteter på DSB-arealet. Vi har igennem et halvt års tid arbejdet med at forberede os på at komme så langt, som vi er nu. Her før jul skete der en kæmpe udvikling på DSB-arealet, hvor Rik Bjerregaard og overborgmesterkontoret og økonomiforvaltningen med hjælp fra Nørrebro Lokaludvalg i gang satte en kæmpe renovationsproces på det her DSB-areal. Som I kan se, så er der kommet en masse lysmaster op. Det har muliggjort, at vi i den projektgruppe, som arbejder med de fremtidige midlertidige aktiviteter, faktisk kunne gå i gang med at lave en plan. Og jeg må sige, at jeg er simpelthen blevet så imponeret, fordi at ved hjælp af Sharke og Amir fra Bazaar Musik og en masse børn og unge, onkelnetværket, lykkedes det faktisk på et døgn at få det her op at stå. Vi har selvfølgelig haft utrolig meget planlægning forud, men jeg synes simpelthen, og det vil jeg sige til alle jer, tusind tak for en fantastisk dag i går. Jeg er simpelthen så stolt og så glad at være med i det her projekt, og jeg synes, at vi skal give alle dem, der har hjulpet til med det her, en stor hånd. Hænger fucking lyset, dreng. Jeg skiller ligesom stolen. Jeg skiller ligesom det her shit, dreng. Aldrig fuck med mig, når jeg skiller, dreng. Det er Lakers. Jeg burde være en vegetabilisme og fuck ligesom jeg burde være en af landets palæstinenser. Jeg går med de der integrationsnenser. Fuck de kendelser. Jeg er ikke engang en kendstjerning. Jeg er den eneste stjerning. Jeg er ligesom Måls Glistrup, når han folder i Herning. Tak for indbydelsen til igen at komme herud på det meget dejlige sted, hvor rigtig mange af jer bor. Og lige pludselig er der et område, som vi kan se tegner til noget, I kan bruge. Hjertelig tillykke med, at vi er nået så langt, som vi er. Nu arbejder vi så energisk videre, og jeg tror, at I alle sammen kan være med til at gøre det her til et super godt sted at være. Så tak for hjælpen indtil nu, og held og lykke videre frem. Velkommen. Først tak til overborgmesteren for hendes konstruktive handlekraft, især efter dialogmøde med børn og unge, forældre, onkelnetværket i Sharke. Hun holdt, hvad hun lovede. Nemlig, at der skal handles her og nu, og forvandle DSB-arealet fra et mørkt og efterladt tomte til et belyst og indbydende sted, hvor man skal bygge videre og gøre det til en fantasifuld og visionær sted at være. Det har gjort det muligt, at vi i dag kan stå her og få din tro på, der findes politikere, som tager folkets ønsker seriøst og handler derefter. Det er jo rigtig glædeligt at se, at der er mødt så mange frem her, og der er den store interesse, som vi hele tiden har vidst, der har været for det her areal her. Kære overborgmester, kære Ole Brastrup og kære Lars Kruse, kære Mads Pawlowski, håber jeg udtaler det korrekt, og kære beboere, kære alle sammen. Det er en stor dag i dag. I mere end 20 år har jeg forventningerne er store, drømmene er lige så. Må dette areal blive et sundt fristed for aktiviteter for kvarterets familier. Vi vil fra Mjølnerparkens side gøre vores til, at det bliver en succes.
og vi håber, at arealet kan medvirke til at knytte mange venskaber på tværs af boligblokke her på Ydre Nørrebro. Han er vokset op med det her spil. Vi har så taget det her til København og har haft det her i en del år som et projekt med nogle lidt andre bander og så videre, hvor det handler om at bruge sin teknik i stedet for at bruge sin fysik. Og her omkring i de her områder, der hvor jeg arbejder i Tingbjerg og så videre, der er det rent teknik, man tænker på. Det er meget sjovt at lave en tunnel end at løbe 100 meter. Så det er det, det handler om. Og det er det, hele spillet går ud på. Og så handler det om respekt til hinanden. Og spillet i sin enkelhed går ud på at spille 1 minut i dag. Man scorer så mange mål man kan, men hvis man kan lave en kontrolleret tunnel, så er det sådan der igennem og få fat i den på den anden side, før den anden, så har man vundet kampen. Ej, det var flot. To næste. 2009 gør jeg klar for helvede. Yo, hey. Lev som et frugtbærker. Lev som et frugtbærker. I kender livet her, I kender livet her. Bare lev som et fucking frugtbærker. Samfundet og målet, dørene er lukket. Lev som et frugtbærker. Lev som et frugtbærker. I kender livet her, I kender livet her. Bare lev som en fucking frugtbærker. Yeah! Check. Mike. Gør jeg klar. Nye tracks på banen. Hey. Jeg bliver Det lover, det er fandme godt. Der kommer mange mennesker. Har du ikke lige lyst til at fortælle, hvad du om du er tilfreds med arrangementet i dag? Jeg er rigtig tilfreds. Perspektivet er meget bedre, end jeg havde turde håbe på. Den energi og den driftighed, som der har været omkring det arrangement, hvor man starter fredag, og hvor en masse unge mennesker, som man her i området ellers ville kalde ballademager, som der kun går og danderer den, de har formået at bygge det her op og være her hele natten, og stadigvæk deltager. Det er simpelthen så stort, og specielt også unge-netværket, der har været med til at få det her til at ske. Det synes jeg er helt vildt. Hvordan vil du sige, at arrangementet er gået i dag, Mads? Jeg synes, det er gået rigtig godt. Jeg er stolt af alle de folk, der har været med. Jeg er stolt af al den snak, der har været om al den interesse, der har været i det her projekt, at de... Ja, men du skulle have været her i går med kameraet, altså filmet, hold kæft, mand. Altså alle de unger, der bare hjalp med at rejse til, og altså... Jeg er så stolt af, at der er så meget kapacitet herude. Sig til Mie, at når man snakker om at aktivere pølsebakker, så det her, det er det vildeste, jeg har været med til nogensinde.